For lige at give jer et indtryk af, hvad det er, vi er ved, så er det en butik, som er specialiseret i jagt- og fiskeriudstyr, outdoor, camping, både osv. osv. Hele det liv, de er bygget her, eller de har opbygget en kæmpe glaspyramide, som tidligere var et stadion indeni. Og inde i det har de lavet søer, små åer og vandfald, og så har de lavet den største Bass Pro Shop i USA. Deroppe på toppen, I kan se der er en udsigt, og det er en restaurant, og der kan man komme op og spise, og ellers kan man komme derop bare for at kigge ud af. Der er også en god bar deroppe, og som serverer nogle af de lokale whiskyer. Der er både, lokale bourbon whiskyer og lokale øl, som man kan få. Og det er ganske udmærket, det er det faktisk. Men sådan ser det ud udvendigt. Det her det er Memphis. Så udover at man selvfølgelig også skal besøge Elvis' Graceland, så skal man selvfølgelig også besøge Beale Street og B.B. Kings bar, hvor tingene startede. Men man skal garanteret også besøge den her, især